ud, kvinder, vi er så nærtagende. Det er altid mig, der skal det hele. Det er bare jer, der har alle forrejser. Så jeg prøvede på at være siludarisk over for det. Jeg kastede op hver morgen. Jeg ved da godt, hvordan man får det lille barn derinde. Jeg kan ikke forstå, hvordan de får storken ind bagefter. Fordi man synes, at hun er sød, så kan det godt være, at man får lov til at følge hende hjem bagefter.
Og det kan også godt være, at man får lov til at pølse en. Og det kan også godt være, at man får lov til at komme med og pille der, hvor hun bor. Kan det godt være, at man spørger, at man skal hygge sig lidt? Og så kan det godt være, at hun siger, vil du nu gifte dig med mig? Og så er det, at man siger, tror du, jeg er tøj?